day of Saturday joys for little meals such as reading the Count of Monte Cristo. Jeg er lige inde på en CD, så ved hvad du har så. Nu lukker vi lige op der. Og så. Det sidder der. Så bliver du simpelthen bare ved med at trykke indtil der kommer olie ud? Ja. Ja, nu løber der fint. Nu løber du ud, ja. Og så den anden herhen. Nå, det er til en og den anden, tror jeg. Det er til hver lys, ja. Er det så også en eller anden sindssyg tomsgevind? Ja, det er halvtom. Og så kommer det også. Sådan. Og så her. Løsner dem. Men nu løsner jeg dem ikke, hvor er de spændt. Så, ja. Og det. Sådan. Og så pumper du stadigvæk? Ja, nej, det hjælper ikke. Der skal motoren tørne. Okay. Skulle vi prøve at se, om den kan uden forvarme? Du bestemmer lidt. Det dufter godt af røg. Ja. Vi gør lige sådan her. Og den ryger ud, eller den bobler op af den rigtige slange. Og det er heller ikke helt dumt. Så varmer du simpelthen bare indsugningen. Jeg skal der virkelig ikke mere til. Nej. Det er sgu da jo fattigt. Ej, det er sgu da vildt.